These bombs that fell on our children just demystified the West and opened the eyes of those Serbs who have been thinking with their asses and not with their heads. Mladic shouts at his troops out. De ikke have det lort med krig på CNN. Hvis vi ikke også snart på gang i noget, ikke? Kommer vi til at hænge her til forrøden over. Så er der ting. Frode, slukker du ikke for det der? Man slukker ikke for virkeligheden, Sonja. Ej, for... For satan, Sonja! Det er jo te! Der var altså ikke flere penge i kaffekassen. Så kunne man jo eventuelt lægge ud selv. Ikke, Sonja? Jeg har fået en idé til Til din by. Vi kunne da ikke med på husets fødselsdagsfest. Der er både bands og gøjl og alt muligt. Jeg ved ikke, om du kan huske den udsendelse som gravid arbejdsløs, du tvang til at lave. Tvang jeg da ikke. Var det ikke en kollektiv beslutning? Jeg har bare ikke mødt én, der gad at se det. Men hvis I er virkelig friske, så laver I noget med en paintballbane. Paintball? Det er det der flipperspil, ikke? Smat, Sonja. Hold op! Splatterspil! De folk, der spiller det, de er så langt ude. Men det er jo det, ikke, Sonja. Man skal være rambonazist for at gå til det lort. Jeg har for eksempel hørt en del rygter om kampe mellem patrioterne eller en perkerbande. Kristen, det hedder indvandrerbande. Hold nu kæft, Sonja. I kan godt se, der er en rigtig fed historie afsløret, ikke? Det er jo genialt. Vi skyder med Zoom. Ligesom en krigsreportage. Så laver vi sådan lidt wise money, så køber det alt garanteret. Må vi lige snakke med dig et øjeblik? Har vi været inde og nakke nogen? Hvad mener du? Ej, det vil du jo godt. Har vi været inde og splatte? Ja, det er virkelig sjovt, det spiller. Det er farligt, ikke? Farligt? Hvad taler du om? Vi har beskyttelsesbriller på. Ja, men jeg har hørt det der med, at der er nogen, der skyder med skarpt derinde. Synes du måske ikke, det er farligt? Det har jeg altså ikke set. Tror du ikke, de udbar mig? Jeg er måske heller aldrig blevet kaldt perker derinde, hva'? Nu må jeg tage videre. Og der ham til at vise den nerve, hva'? Hvad har I selv set? De er fandme racister. Lad os komme ind og se, hvordan ejeren vil bortforklare det. Hvad er vi ved at være klar? Boom! Er jeg stadig med i billedet? Op, op, op! Frode, det er meningen, du vil have lyd på dine fede billeder, ikke? Ja, så sænk den lidt. Mere. Og lidt op. Okay, kameraet kører. Så tror jeg, vi er ved at være der. Hvad er det for nogle folk, der kommer her i Urban Survival Games? Det er folk i alle aldre, alle kategorier. Ja, men det skal jo være lidt krigsliderligt for sådan at gå og splatte folk, ikke? Krigsliderlig. Sluder. Folk lever deres drengedrømme ud her. De får lidt motion. Træner deres overvågenhed og taktiske evne. Nu siger du drengedrømme. Er piger ikke voldelige nok til dødsspil? Det har intet med vold at gøre. Intet. I øvrigt vil jeg komme til at møde pigen fra vores mesterskabshold, når jeg går på banen. Det er da også indlysende bedre, at de får afløb her, end at de overtræder loven, ikke? Ja, det er jo sådan noget, producent og børneporno siger, men du er måske inde på det, fordi der er nogle af spillerne, der var ude i noget snavs. Som sagt, der er ingen, der tager skade af et par på snuden. Livet er ikke et spil for slapsvanse. Simon, hvordan har jeg tænkt på, hvordan kender man egentlig forskel på en splatgun og et rigtigt våben? Godt spørgsmål. Gaspistolen her, det er en tro kopi af en almindelig pistol. Splatgunnen derimod, det er en såkaldt pumpgun, som man kender den fra rocker eller bandekrig. Eller fra Bruce Willis film for den sags skyld. Forskellen på en splatgun og en rigtig pumpgun. Det er meget interessant det du siger der med bandekrig. Du forestiller man kender en hel del til den slags her? Vel ikke mere end alle andre der ser tv-avis. Det er jo ligefrem en fordel at folk kender lidt til Isenhavn. Det handler om at dræbe. Hvis man ikke kan betjene sit våben, så har man ikke mange sure silvære. Sådan er det også i det virkelige liv. Det der tager jeg ikke med. Ej, hvad du forestiller dig? Nu snakker vi om bandekrige før. Skal det så forstå som, at I har haft nogle problemer med sammenstød mellem racister og indvandrere?
Det har jeg ikke sagt et ord om. Kom ind. Rør. Holdene er klar til at gå på banen, herr løjtnant. De venter bare på deres instruktør. Udmærket, Henriksen. De kan tage bakken. Træd af. Og husk at beholde maskerne på, hvis I ikke vil have, man skal læse om jer i avisen. Obersten afslører sig selv. Det handler om at dræbe. Kan man ikke betjene sit våben, at man ikke mange sur sit værd? Det gælder jo også i det virkelige liv. Ja, hvis vi klipper det her rigtigt, bliver det svin nødt til at dreje nøglen om. Han er færdig. Han er med død. Du lovede ikke at bruge det. Jamen Sonja, vi kan sgu da ikke bare sidde på historien. Vi bliver moralsk forpligtet til at sende det. Hvordan det? Jamen for helvede. Du ikke vil bruge det. Tænk dig om, tror du måske ikke, Frede Farman var nødt til at love ikke at bruge sit materiale? Sådan. Nogle gange så forstår jeg dig bare ikke, altså. Det ser faktisk ret god ud, vi kommer bag. Det må jo lige indsigt. Det er jo, at stå i vejen, eller hvad? Det må være første gang, du er ude at føre kanonen af. Hvorfor er turister bare så skide i et tid? Hvor skulle jeg få den her, mand? Christen? Jeg tror sgu, hun var frisk på en analrundfar. Hvor er I ulækre. Åh, dog kæft, Sonja. Ligner jeg måske en hiphop-klon, hva' Sonja? Okay. Jeg ved ikke, hvad I er til, men nu rykker jeg. Okay, lad os få noget blod på kameraet. Kan jeg ikke se en skid med det lort på? Hallo, frue. Får det ud at spille for slapsværelse? Okay, båndet kører. Så rykker vi ud. Hvad fanden tænker du på? Svar noget lort i hovedet! Det var bare for sjovt! Ja, det var også pisse sjovt, ikke Sonja? Slap dog af, mand! Fikker den? Ej, der skal være nogle idioter, der går og lyser. Hallo, er du blind? Slap det lys. Vi er faktisk i gang med en øvelse. Kom nu væk! Fuck hovedet! For helvede, Frode. Var det meningen, vi skulle have en historie i kassen? Du hørte den jo selv, altså. Du skal sgu da ikke finde dig i hvad som helst. Nej, men man skal jo også lige vise lidt hensyn, ikke? Hensyn? Hensyn? Tror du, de fascister tager en skidt hensyn til dig? Det gælder sgu da bare om at udrydde dem, der er anderledes. Måske skulle vi se at komme videre, hvis der nu ikke er nogen historie. Vi kan stadig nogen med på huset. Hallo, Sonja. Selvfølgelig er der en historie. Du skal bare kæmpe lidt for den, ikke? Ja. Jeg kan jo se, hvor pisse aggressive de er. Jeg prøver at gænge det noget mere. Okay, så kører vi igen. Okay, få fingrene ud. Nu skal vi på arbejde. Rude! Hvad er det med jer to? Tror I bare, I kan gå og smadre udstyr? For fanden, man kan sgu ikke se en skid, det her lys. Jeg ved sgu ikke, om der kommer noget i kassen. Så må du tænde for lampen, ikke? Nogle gange skal jeg sgu være så skide streng, synes du ikke? Det er så svært at være leder. Sig mig, har I gået i koma? Hey! Fucking hate.
Hvorfor sagde de psykopat, mand? Jeg kommer fra nyeste frekvens. Hvad var der egentlig, der skete der? Han var alt for tæt på, mand. Så du ikke, han stod lige bagved med deres skød? Oh, men det er ikke det, det går ud på. Bare den idiot, der kan styre sig. Hvad synes du, det her det ligner det, man ser ned fra Bosnien? Det der nede i Jugoslavien. Vil du godt tænke dig at komme derned? Hvad fanden skulle jeg der? Har du ikke lyst til at skyde nogen rigtigt? Og så langt vil du heller ikke gå, hva'? Hvad så med det der om, at der udgives raskrige her? Hvor får du det fra? Du måske også fortælle mig, at du ikke har hørt om rigtige våben på banerne. Hvor her? Ja. Det må sgu da være ude på Amager, tror du ikke? Det tror jeg ikke. Du er hjemme og videre, du. Det er derfor det andet hold, mand. De fandme ikke rigtig kloge. Kan du ikke slippe den? Du har ikke kraftedeme fået nok af de sviner. Lad den køre, ellers går vi glip af alt det gode. Hvis du har ramt nogen. Og nu kæft, Sonja. Det er nu, historien er der. Kom så. Jeg er kraftedeme med trolde dig. Hvad fanden er det, du laver? Fucking luder! Satan! Nu stopper jeg med jeres pis! Hvad fanden er det, du er gang i? Efter ham! Jeg fucking nakker ham! Kom! Sonja, for sat! Tag nu sammen! Du skal ikke klippe det her! Hold her! Så slukker vi lyset! Til aften modtaget nogle optagelser fra den københavnske lokal tv-station Den Yderste Frekvens. To af stationens udsendte, den 25-årige Frode Petersen og den 29-årige Sonja Yvonne Jensen, blev dræbt under en reportage på paintballbanen Urban Survival Games på Vesterbro i København. Det er endnu uvist, hvad der udløste paintballspillernes raseri, men det lykkedes den overlevende journalist Christian Christiansen at smule tv-holdets optagelser ud. Folk lever deres drengedrøm ud her, får lidt motion. Træner deres overvågenhed og taktisk evne. Det har intet med vold at gøre. Der er ingen, der tager skade af et par på snuden. Tre af spillerne omkom selv under kampen. Den sidste, René Lassen, er nu varetægtsfængslet. Det handler om at dræbe. Hvis man ikke kan betjene sit våben, så har man ikke mange sure silvære. Sådan er det også i det virkelige liv. Dermed er det slut på den sene TV-avis. Godnat og på gensyn i morgen.